Jeg har på spillet. Jakob. Jeg filmer faktisk. Ja, godt. Ja. Så har du tegnet. Jeg prøver på... Jeg skulle nok, hvis det ordentligt køber. Så må se. Det er skide godt at høre, hvis der ikke er lyd. Det er skide godt at høre, men stadig ikke er lyd. Kom on, Jens. Vi må lige have noget sjovere på banen. Kom nu. Hey. Hey. Undskyld. Vi skal lige have ølvarmen med.